Can you help me? Please, please help me. Syrien? Ja, jeg vil dokumentere, hvordan de civile lever med konflikten. Jamen, det er da alt for farligt, Daniel. Vi skal jo ikke til Aleppo. Yalla! De kan vi tage dig og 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 tage dig. Hvad sker der? Det er Daniel. Han er aldrig kommet tilbage fra Syrien. Vi har indsat en mand. Specialist i gisseltagning. Surahid for Omishano. Alunesa di. Anna bedete her kit kammer. An Sahafi Amariki. James Foley. $700,000. Danmark forhandler ikke med terrorister. Det her, det er min bror. Do you want to die right here? No one's gonna pay your ransom for dead people. Scared too. I'm scared as hell. But I'm more scared of giving into their hate. De er meget vrede nu. De vil have 2 millioner euro nu. Men han kommer ikke hjem, Anita. Daniel Ryge. Bedere sjav lapillade. Der er masser af mennesker, der har penge og gerne vil hjælpe. Så stiger chancen for, at vi får Daniel hjem i live for hver eneste krone, vi kan samle sig. Men det mangler stadig 5 millioner kroner. Hvis vi ikke finder dem nu, så slår de Daniel ihjel.